Du blev totalt paranoid. Fordi at du kan jo ikke fatte, hvordan den journalist kan finde ud af, at du er der. Og de siger, at det er en tilfældighed. Og lige nu, der løfter sløret sig og tænker, det er jo sådan, de har fundet ud af det. Oliver Bjerrehus er et eksempel på, hvor ødelæggende Se og Hørs omtale kan være for en erhvervskarriere. Jeg var op til et urinprøvekontrol, som jeg havde velvilligt gået ind til, fordi der var en bekymring for, om jeg var hashmisbruger, som er latterlig. Og så var jeg så at lave urinprøver i 2 måneder, og der har ikke været en eneste uren urinprøve, og det taler også for sig selv. Jamen, så har de ligget udenfor og taget billeder, da jeg kom ud i klinikken. Jeg var der på en påstand, som jeg gerne ville modbevise. Den blev så lavet om til, at jeg modtog metadon og indtog metadon. Ifølge Oliver Bjerrehus, så betalte Se og Hør også for oplysninger i denne sag. Den historie skaffede de sig frem til ved at bestikke en, som gik på den der urinklinikken. En forhåndeværende narkomanfar, som var ved at komme tilbage til sin familie, som de havde stået med og betalt ham et sted mellem 10.000 og 15.000 kroner for at udtale, at han havde set mig modtage metadon. Jeg mistede alt mit arbejde der. Og har faktisk ikke haft noget modelarbejde siden dengang. Så man kan sige, at konsekvenserne har været meget store af den historie. Og selvom at presserådet har givet meget, meget hård kritik, og de blev tvunget til at skrive på forsiden, at det var en løgnhistorie. Alle de kunder, jeg havde dengang, som jeg har arbejdet med i 5 år, nogen har jeg arbejdet med i 10 år, gav slip på mig. Og de er ikke kommet tilbage den dag i dag. Det værste ved det, det var, at på et tidspunkt efter den der metadon-historie, der mistede jeg ligesom min livskvalitet. Og jeg mistede plottet til at gå ned og ud og møde verden, fordi jeg kunne ikke. Det var en tidbølge, der havde rejst sig, som jeg ikke kunne møde. Jeg kunne ikke bekæmpe det. Så jeg flød ligesom med strømmen og ligesom tænkte, så må jeg være et dårligt menneske.